Godmorgen guys, og velkommen til den her vlog. Velkommen tilbage. Det er ret lang tid siden, jeg har vlogget. Men i dag der er det torsdag den 11. juli 2024. Og i dag tænker jeg bare, at jeg vil vlogge min dag. Det bliver en total chill dag. I kommer bare med mig. Jeg vågnede lidt over 8, fordi jeg tænkte, jeg godt lige ville ud og løbe mig en tur. Men det stod nede i stænger, og altså det regnede virkelig meget. Så det orkede jeg ikke lige. Det regner faktisk stadig væk. Så det endte med, at løbeturen bare blev erstattet af, at jeg lå i min seng. Nu er klokken 10 minutter i 10. Tiden går så hurtigt. Så jeg skal til at gøre mig klar, få noget morgenmad. Og den eneste sådan aftale, jeg har i dag, det er, at jeg skal være sammen med min lillebror. Min far og papmor og brødre er jo faktisk kommet hjem fra USA. De har boet der i over 2 år, så det er sådan helt sjovt, at de er tilbage i Danmark igen. Og så i dag skal jeg så være sammen med Storm. Victor kunne ikke i dag, fordi at han skal være sammen med en anden kammerat, så de skal ud og lave et eller andet. Men jeg skal i hvert fald være sammen med Storm, og jeg tænker at tage ham med på eksperimentariet. Fordi der har man seriøst ikke været i lang tid, og jeg elskede det, da jeg selv var lille. Det var mega grineren. Der tænker jeg, at vi smutter hen i dag, og jeg spurgte ham, hvornår jeg skulle hente ham. Og han sagde, at 11. Så jeg tager hen og henter ham klokken 11, og så tager vi på eksperimentariet. Men nu tænker jeg egentlig bare, at vi skal komme ud af fjerne, så vi kan komme i gang med den her dag. Vi er jo i juli måned, så det burde jo være højsommer. Men det har seriøst regnet og været dårligt vejr hver dag i juli måned. Der har sgu ikke været en dag, hvor det ikke har regnet. Det føler jeg i hvert fald ikke, det har. Det synes jeg personligt er mega irriterende. I går aftes lavede jeg sådan en helt skincare, så jeg føler virkelig, at min hud er sådan lækker her til morgen. Det er også bare sådan helt gråt, og det regner vitterligt stadig. Så irriterende. Jeg føler virkelig det efterår. Jeg har slet ikke følelsen inde i, at det sådan er sommerferie. Heldigvis i næste uge skulle det vist blive ret godt vejr. Og så om 2 uger, der rejser jeg til Grækenland med mine veninder. Så det glæder mig virkelig meget til. Ja. Hvad skal jeg lave til morgenmad? Jeg tror, jeg laver mig nogle scrambled eggs og baked beans. Sådan smørmad, det kan jeg altså noget. Jeg har ikke lyst til ostemad, og der er ikke rigtig andet. Så. Hvis ikke I har prøvet scrambled egg med baked beans. 1. Altså, det er mega nemt at lave. Det er mega hurtigt. 2. Det smager bare mega godt. 3. Det giver sådan lidt hotel-vibes, som når man er ude at rejse, og der er den der morgenmadsbuffet. Nå, det var sgu rart med noget mad. Jeg tænker lige, at jeg sætter mit hår op i en sleek bun. Fordi mit hår er sådan lidt nag. Så det tænker jeg kunne være lidt en vibe. Og i dag bliver det sådan lidt skyet med byer og 20 grader. Så jeg tager sådan en strik på her. Sådan en let strik. Og så som jeg altid lige gør, når jeg laver sleek, det er, at jeg sætter det lige op, mens min gel sådan stadig er våd i det. Men jeg føler, at det er lidt svært at arbejde med, når det er sådan lidt bumpy wet. Og så lægger jeg mig op, og så er det sådan tørret, og så er det meget nemmere at arbejde med. Det er i hvert fald sådan, jeg plejer at gøre det. Jeg har faktisk fået lidt travlt. Det er sådan typisk mig. Så jeg lægger lige en hurtig makeup. Bare lige for at se lidt vågen ud. Hvad er det der, når man ikke får noget sol i ansigtet? Jeg har jo seriøst ikke været ude at sole mig. Der var lige sådan 3 dage i slut juni, hvor at det var sådan virkelig godt vejr. Der var jeg jo også ude at sole mig hver dag. Men jeg er vitterligt sådan der obsessed med tagen. Og det jeg faktisk synes er irriterende, det er, jeg bliver slet ikke særlig brun i ansigtet. Mit ansigt forbliver bare sådan den her farve. Og så var jeg sammen med min veninde Sara her forleden, og så så hun mig lige med lidt mindre tøj på. Og så var hun også sådan der, wow, du er faktisk brun. Fordi jeg er brun på min krop. I hvert fald sådan meget på sådan benene og maven og ryggen. Men sådan heroppe og i ansigtet, der bliver jeg bare ikke særlig brun. Og det er røvirriterende, for det er jo det, man ser. Det er min evige struggle. Sådan der, hvor lille, kunne jeg godt blive rigtig brun i ansigtet. Jeg skal også have lavet et lash og brow lift her, inden jeg skal rejse. Nå, men som I måske har lagt mærke til, det kan også være, at I overhovedet ikke har. Fordi jeg tænker også bare, at folk har travlt her i sommeren med alt muligt. Så det er faktisk på den her tid af året, at folk de ser sådan mindst YouTube. Men jeg postede jo ikke en video de her 2 sidste mandage, og det gjorde jeg egentlig ikke, fordi for det første så følte jeg ikke, at jeg havde noget at filme der den første mandag, fordi der skete ikke en skid, og jeg var sådan, jeg havde lige filmet en hel uge i mit liv, så jeg var faktisk lidt træt. Og her den anden, det var egentlig meningen, at jeg ville lave en Roskilde vlog, og som I måske ved, så har jeg også været på Roskilde Festival, men på sådan lidt min egen måde, fordi jeg sov der ikke, og jeg var der kun 3 dage. Og det var fordi, jeg ville sygt gerne se blandt andet Lemon, jeg ville gerne se Jilly og Jungle og nogle af de der koncerter. Men som I også ved, var det bare så dårligt vejr, og det var svært at være på en festival, når man ikke rigtig har noget sted at være. Altså, jeg havde ikke et telt, så jeg kendte sådan lidt forskellige rundt omkring. For eksempel så var Katrina der, og begge mine brødre, altså Alfred og Ludvig, var der også. Så var min veninde Maja der nogle af dagene, og min grandkusine Rebecca var der. Hende så jeg faktisk Jungle-koncert med, det var mega hyggeligt. Men jeg havde egentlig ikke som sådan en camp på den der måde, hvor at jeg lå og sov og var sådan sammen
med dem. Og det var faktisk sygt besværligt at komme frem og tilbage fra den der festival. Fordi når jeg så skulle hjem om natten, som alle andre også skulle, så var det vitterligt umuligt. Den ene dag kom jeg hjem ved, at jeg gik op til køen, til busserne, tilbage til stationen, og jeg har aldrig set så lang en kø før. Så tænker jeg, okay, fuck det, jeg tager en taxa. Går hen til taxaerne, har aldrig set så lang en kø før. Okay, det er jo pest eller kolera, jeg kan vælge her. Men så tænker jeg, ved du hvad, jeg vil hellere give liv på så at give en taxa for så at komme hele vejen hjem, eller give liv for at komme op til en station, hvor jeg måske ikke engang kan komme i tog, fordi det er overfyldt. Så jeg stiller mig i taxakøen, og klokken er så meget her, det har regnet, jeg er våd, det er så klammo, de der tømmermænd begynder at snige sig ind på en. Man står i sådan noget højt, vådt græs og mudder, og det var bare, altså det var vitterligt forfærdeligt. Jeg står der i så lang tid, og jeg sætter seriøst min AirPods i ørerne for at høre jazz, fordi jeg er så irritabel, eller, altså, jeg er bare sådan, jeg vil hjem, mood, og jeg stod der alene, jeg havde aldrig nogen at føle sådan noget rundt omkring. I was alone. Jeg føler vitterligt, altså det der Roskilde, min oplevelse, det var meget sådan, jeg gik rundt alene, fordi jeg skulle fra den ene gruppe til den anden gruppe. Altså, det er jo så min egen skyld, kan man sige, og det var ikke, jeg har ikke noget imod lige at gå alene fra A til B overhovedet, men den der festivalsplads er bare ret stor, så sådan, jeg var bare ret tit alene. Men jeg var også sammen med en masse sjove og søde mennesker, og det var selvfølgelig også mega hyggeligt. Men jeg tror helt klart, at hvis jeg skal på Roskilde igen, så skal jeg helt klart have et sted, jeg kan overnatte der. Altså så et telt. Og nu har jeg set, hvordan nogle folk bor, og jeg vil bare sige, at jeg kan ikke bo sådan der. Så hvis jeg skulle bo der, så skulle jeg have mit eget telt, hvor jeg var sådan herre over, hvad der skete derinde. Hvor jeg kunne have mine ting, og hvor jeg kunne gøre det på min egen måde, og hvor jeg kunne sove længe, hvis det var det, jeg havde lyst til. Og så er jeg bare heller ikke så god til det der med sådan alkohol flere dage træk. Altså jeg ved seriøst ikke, hvordan folk gør det. Jeg får det så dårligt af alkohol, og jeg drikker ikke engang særlig meget. En gang så kunne jeg faktisk godt drikke, uden at sådan have tømmermænd dagen efter, men nu ved jeg bare, hvis jeg drikker. Det sker ikke, hvis jeg lige drikker sådan 1-4 genstande, så kan jeg godt have en dag næste dag. Men hvis jeg sådan drikker for at blive tipsy og fuld, så ved jeg bare, at jeg ligger ned dagen efter. Altså det gør jeg bare. Men ellers, hvis man ser ud for det, jeg har også hørt, at det er det dårlig, altså den dårligste Roskilde Festival rent vejrmæssigt i 17 år. Og det er jo min første år, så jeg tror også, jeg har været lidt uheldig. Jeg har også snakket med de der, nogle af de piger, jeg sådan lidt var i camp med. Det var i hvert fald Katrinas camp, så det var dem, jeg sådan nogle gange var sammen med. Og de sagde også bare, at det var et virkelig uheldigt år for mig, fordi at der var slet ikke sådan, altså jo, stemningen var der, men det var ikke den der sommerstemning. Så jeg gad faktisk virkelig godt prøve Ros igen, men måske hvor jeg sådan kunne sove derude, i hvert fald hvis det gik helt galt, fordi at det kan godt være, at folk siger, at man er en roskriger, når man er dernede en hel uge. Det er man sikkert 100% også. Altså, du er en roskriger. Men at tage hjem derfra, hver gang man er der om natten, det er for crazy. Altså seriøst, det er en syg oplevelse i sig selv. Og jeg var hjemme klokken 5 hver dag. Jeg havde faktisk også startet en vlog en af dagene, faktisk der den sidste dag, fredag. Det var den sidste dag, jeg i hvert fald var der. Det var vildt, fordi jeg skulle se Gilly. Jeg elsker Gilly. Det gør jeg altså. Også Lemmin. I love you guys. Hvorfor vil de tale til mig nu, hvis de ikke talte til mig dengang? Jeg ikke havde en krog. Jeg kender kun kriminelle. Jeg har ikke noget til fælles. Prøv at komme i min zone, så jeg tager den til grænsen. De dame ligger under smak. Men den der vlog, den blev bare ikke til noget, fordi at så var jeg der, og så var jeg bare igen sådan, gik lidt rundt alene, indtil jeg fandt nogen, jeg var sammen med, og så var jeg sådan, og så følte jeg bare ikke helt for vlog. Men med det sagt, så mødte jeg fucking mange af jer. I var så søde. Jeg mødte seriøst så mange. Det er sjovt, fordi jeg føler ikke rigtig den der era med, at folk de vil have sådan taget billeder, når de møder ind på gaden. Jo, det sker i ny og næ. Jeg har faktisk også skrevet i ret mange studenterhuer. Altså, at jeg der sådan er blevet studenter, og det vil bare sige, love you guys. I er så søde. Men der var ligesom en gang, hvor det var meget mere common, at folk de kom hen og var sådan, og sådan, jeg ville have billeder og sådan noget. Det sker ikke så meget mere i den der i dag. Der er mere folk sådan, måske de bare sådan kigger lidt mere, og så kan de være sådan, ej, jeg så Louise Madsen i dag. Men det har det virkelig været her, både studenter og på Roskilde Festival. Det vil jeg bare sige tusind tak for, fordi at I bare er mega søde, og det er mega hyggeligt at snakke med jer, og få taget billeder og krammet hinanden, og hvad hedder du, og tak fordi du følger med. Så det var bare så nice at møde alle jer derude. Puh, jeg har det virkelig lummert nu. Det kan være, fordi det er virkelig fugtigt udenfor. Hvis det var, så skulle jeg nå et tog om 9 minutter, og det gør jeg altså ikke. Det går nok også, hvis jeg lige kommer 5 minutter forsinket. Men nogle gange, så er det også lidt svært at skulle filme noget hver uge af sit liv. Prøv at forestille jer jeres eget liv. Altså, hvis I skulle lave en dedikeret YouTube-video hver
evig eneste uge. Altså, det er jo lidt svært. Især fordi man er bange for, at det bliver meget sådan det samme. Og fordi man har jo vitterligt også bare et normalt liv. At det bliver meget det samme hverdagsagtigt. Der sker ikke sådan det helt vildt store. Men det er der så også mange, der siger, de faktisk godt kan lide at se. Nå, men jeg tror lige, at vi får gjort mig færdig klar her også med mit hår. Så jeg er klar til at smutte ud af døren. Og så skal vi egentlig bare mod Valby, fordi vi skal hente min lillebror. Så er jeg blevet klar. Jeg har egentlig taget sådan et okay basic outfit på. Men så har jeg lige poppet det op med de her pink sko. De er mega nice, dem her. Nu vil egentlig bare tage toget til Valby for at hente min lillebror, og så skal vi så videre til eksperimentariet. Det bliver mega hyggeligt. Okay, så klokken er 11:30 nu, og jeg har hentet Storm. Vil du gerne være med? Ja. Okay, det er min lillebror. Ja. Og hvor skal vi hen? Eksperimentariet. Og hvordan er det at være tilbage i Danmark? Det er godt. Jeg har set mine venner, ja. Og det er godt. Der er nogen, der har spurgt, om du har glemt dansk. Lidt. Så du snakker lidt engelsk, lidt dansk. Ja. Men det kommer måske tilbage hurtigt. Yes. Yes. Så vi er i toget, og vi skal af næste gang, og så skal vi med en bus, og så skal vi egentlig bare hen til eksperimentariet. Og jeg glæder mig faktisk rigtig meget, for det er lang tid siden, jeg har været der. Storm siger, at han har været der tit med sin skole. Ja. Ja, det har jeg også, da jeg var mindre. Men det er et meget sjovt sted. Så nu har vi taget bussen til, ja, her hvor vi skulle af, og nu er vi lige på vej derop. Og Storm har et sted, han gerne vil prøve. Det hedder The Ballroom. Nej, det er ikke helt. Ikke helt, men jeg glæder mig til at prøve alle de der ting. Er det lang tid, som du har været der? Nogle ja, år? Ja, det er to, tre år. To, tre år? Ja, jeg har heller ikke været der i virkelig lang tid. Og så skal vi bare hygge. Ja. Nu! Ej, det er lidt nøjeren. Man går sådan vildt opad, og man kan slet ikke se noget. Shit. Er det mørkt igen nu? Ja. Water? Det er wow. No. Oh, shoot. What? Så mega. Hvor er du? Right here. I see a red light. I see a red light. Ej, det er virkelig nøjeren at gå ned her. You see a red light. Hvorfor er der så langt ned? Jeg føler ikke. Exit. Woohoo! Yes. Ej, det var cool. Ja. Ej, I don't remember it being that dark at the same. Nej. Så har vi været på eksperimentariet, og det var rigtig sjovt. Vi nåede lige at være der i sådan halvanden time. Måske to timer faktisk. Ja, der var bare virkelig, virkelig mange børn. Jeg tror det er fordi alle SFO'er, der er sådan på sommerferie og sådan noget, er der. Men det var stadig hyggeligt og sjovt at prøve de der forskellige ting. Og vi prøvede som sagt den der sansetunnel til sidst. Sanse, det var lidt ja. Grineren. Den var. Nu skal vi finde noget mad. Ja, så vi går lige ind i waterfront shopping her i Hellerup. Ta-da! Vil du have en god sandwich på Joe & The Juice? Sure. Det smager godt. Alle kan lide en god Joe & The Juice sandwich, og jeg ved, de har det her. Jeg tror faktisk ikke, de har så mange andre steder at spise her. Det er ikke ligesom Fields, hvor der er sådan alt muligt. Ja, det er rigtigt. Ja, det smager virkelig godt. Okay. Storm har aldrig været på Joe & The Juice før, og lad os prøve at tjekke, at vi kan gå. Skål! Cheers! Oh my god, den smager godt. Ja, smager den ikke? Åh, oh, den er lille. Meget godt. Det smager lidt af jordbærmilkshake. Mm. Og så har vi fået vores sandwich. Den er virkelig god. Mm. Kan du lide den? Mm. It's kind of nice, you can see the camera thing. Ja, yeah, jeg kan se mig selv. Yeah. Nu har vi fået frokost, og det var rart, så blev vi lige mætte. Og nu venter vi på bussen, så vi kan komme tilbage til Svanemøllen station for at tage hjem til Valby. 25.00. Ved du godt, hvad? Ja, det er packing address. Packing mail. Address. Mail address. Mail address. Det er post. Det er postnummer. Ja, postnummer. Så hvis du gerne vil sende mig gaver, så tager det bare ind. Til 25.00. Ja. Ikke gør det, mand. Ikke gør det. Vi gik forbi en bager, hvor der var romkugler. Romkugler? Romkugler til 10 kroner stykket, så. Vi har lige købt romkugler med hjem. Det må man godt, når man har søster og lillebror dag, ikke? Ja. Og de kostede normalt 18 kroner, så det var noget af et scoop at få dem til 10 kroner. Moms. Recommended. Recommended. Må vi se dem? Ja.
Yay! Yeah. Det smager altså bare godt. Vil du også putte en op til mig? Ja. Den største. Storm og Victor har fået hver deres værelser nu, for nu er der ikke nogen af os, der bor hjemme længere, så nu er der to frit til dem. Det er Victors værelse. Og Storm har værelse herinde. Det var faktisk her, jeg plejede at have værelse, dengang jeg sådan boede her rigtigt. Ej, og det der, jeg har tegnet af dig. Ja. Det er meget sjovt. So this is your room. Ja. Room tour. Vil du vise din room? Sure. Okay. Ja, så det her er mit rum. Ja, min closet. Ja, tørste tur. Nej. Nej, ja. Udsigten ud til gården, og far er engang med at bygge den. Helt dernede. Og gaming station. Men du skal vist have puttet lidt på dine hylder, skal du ikke? Jo. Og jeg kan huske, at jeg engang lavede en video sådan, sådan får du et hvidt og lyst værelse, tror jeg den hed. En eller anden video, den gik i hvert fald mega viralt i 2014. Og det var fra det her værelse, jeg ved ikke, om nogen af jer kan huske det. Men det var det her, der så det bare helt anderledes ud. Der havde jeg sådan tøjstativ her, og så havde jeg skrivebord der. Og så havde jeg min seng her, tror jeg. Ja, den har stået lidt rundt omkring. Så min far er i gang med at samle en stor grill. Coal. No, gas to coal. Så ligger man kulden her, ned over gasflammen. Så er det en gasgrill med kuldeffekt. Sådan. Står midt i regnvejr. Let's go, man. Og nu skal vi lige mærke. Så, hvordan er det at komme tilbage til Denmark from the States? The weather sucks. Ja, det gør det. Men ellers er det godt. Ja, det er det. Det er dejligt at komme hjem og se dig. Nå, lige måde. Hey guys. Klokken den er 4:02, altså 15:58. Et af mine yndlingsprogrammer er kommet tilbage på TV2 i sæson 3, og det er Vi drukner i rod. Det er sådan noget, hvor man ser nogle familier, der roder vildt meget, og så er der sådan nogle eksperter, der skal rydde op for dem og organisere deres hjem og gøre det flot. Og det er bare sådan, jeg elsker sådan nogle programmer. Så det er der kommet simpelthen. I kan se den lige her. Så jeg tænker, at jeg skal se det afsnit, og imens jeg lige ser det, så kan I også få lov at se mit Naked Haul. Den her video er jo også sponsoreret af Naked, så jeg tænker egentlig bare, at vi kan hoppe direkte til det nu, og så vender I tilbage efter. Hey guys, you know the drill. Det er blevet tid til månedens Naked Haul. Den her gang, der har Naked Summer Sale, hvilket vil sige, at I kan spare helt op til 70% inde på deres side. Men jeg har altså en rabatkode til jer, som gør, at I lige kan spare 10% ekstra oven i alt den rabat, der allerede er at finde derinde. Og det er selvfølgelig, som sagt, altid med min rabatkode Madsen YT, og den vil være gyldig i en uge. Det hele kommer også til at stå ned i beskrivelseboksen. Og så har jeg jo fået bestilt nogle lækre ting hjem denne gang. Jeg har lige været nede og hente pakken, så jeg er klar til at unboxe den med jer nu. Så må vi se, hvad jeg har fået bestilt. Det kan jo være, at I får lidt inspiration, og der vil selvfølgelig også være links til det hele ned i beskrivelseboksen. Okay, jeg har bestilt ret mange sådan lækre sommerting, så nu starter jeg bare. Det her er en taske. Så er det bare wrap it out. Ej, den her kan jeg godt huske. Den er sygt sej, synes jeg. Det er sådan en beige-grå taske. Men det, jeg synes er fedt ved den, det er, at der følger en lang strop nede, fordi jeg er faktisk blevet obsessed med at have crossover bags, fordi det er bare så rart, at man har sin arme fri. Det er virkelig praktisk, og så tænker jeg bare, i den her farve og den her størrelse, den er bare god. Så hvis jeg skal ud og gå, have nogle ting med mig, men gerne vil have min arme fri, i stedet for sådan en taske, der hele tiden falder ned af skulderen. Vi kender det godt, og det er faktisk virkelig irriterende. Så er den her faktisk bare perfekt. Så kan man altså have den på sådan her. Ej, det synes jeg faktisk er ret fedt. Den er faktisk virkelig pæn, plus man kan jo også bare lige holde den sådan her, hvis man har lyst til det. Så det er første ting, og den ved jeg bare, at jeg bliver rigtig glad for. Så har vi bestilt endnu en accessory, og det er et leopardbælte. Jeg så en på TikTok have sådan et lidt sådan basic outfit på, men så havde hun det her leopardbælte på, og det gjorde bare alt. Ej, men se lige, hvor pænt det er. Kan I fornemme det? Og så elsker jeg, at det er med sådan en gulddetalje på bæltet, for jeg går med guldsmykker. Så det er virkelig flot, og det her, det har jeg i en størrelse small medium. Så jeg har bestilt en sød strikkjole. Den ser altså sådan her ud, og jeg synes bare, at den er så flot med den længde, den har, og så de her lange ærmer til. Jeg tror bare, at den er super pæn. Kan I forestille jer på ferie. Det er sådan aften, så ikke fordi det er koldt, men det er måske lidt koldt. Køligere i hvert fald. Og så skal man ud og spise, og man er sådan tan, og man har gjort sig klar, og så har man lige den her på. Det føler jeg virkelig kan noget. Og den her, den har jeg taget i en størrelse small. Den her glæder mig til, at jeg skal have den med til Zakynthos. Det skal jeg altså. Apropos Zakynthos, så skulle jeg selvfølgelig også lige have en bikini. Den her bikini så virkelig flot ud. Det er en rød bikini. Det her, det er trussen. Så den har de her røde slags striber på-agtigt. Og underdelen, den har jeg taget i en størrelse small. Og overdelen er den her matchende til, og den har jeg også taget i en størrelse small. Ej, den tror jeg, det er pæn. Classic Reese. Super flot bikini. De har faktisk virkelig mange derinde, så hvis I søger efter en bikini, så kunne det være, at I skulle bruge min rabatkode. Madsen YT. Så tager jeg det her op, og hvad er det, det er? Ah! Det er nogle hør shorts
Men de er sådan lidt lange i det. Så det er ikke korte høje shorts. De er sådan lidt, altså ikke ned til knæen, men forstår I hvad jeg mener? I kan jo også se det her. Men dem har jeg taget i en størrelse 38. Så de er super flotte og pæne, også til sådan et sommeroutfit. Så har jeg også bestilt en sommerhørkjole. Det er ligesom bare den her hørkjole skjorte. Går den ligesom ind i livet her. Så den synes jeg er meget cute, og den har jeg taget i en størrelse 38. Så har jeg bestilt en sød sommertop. Den er her. Den ser faktisk ret stor ud i størrelsen, og jeg har taget den i en størrelse small, så det skal I måske lige være opmærksom på. Man kan heller ikke justere stropperne, kan jeg se. Men prøv lige at overveje, hvor cute den er. Den er i den flotteste sådan mint, sart grønne farve. Virkelig pæn. Ej, super cute sommertop. Og den sidste ting, vi har her, det er selvfølgelig en tube top. Jeg elsker tube tops. Jeg så, at de havde den her i det her blonde materiale, som I kan se. Og den har altså også noget klisterbånd hele vejen rundt om, så det er ikke sådan en, der falder ned. Den sidder, hvor den skal. Den er taget i en størrelse small, og den her tror jeg også bare er virkelig flot. Også hvis man skal i byen. Kan I forestille jer sådan, hvis man er blevet lidt tan, og sådan, skal i byen, og den her, og så nogle nederdel til, eller et eller andet. Ah, flot. Ej, den her glæder mig til at gå rundt med. Det var, hvad jeg havde at vise jer denne gang her i juli. Husk jo som sagt, at de har gang i det her kæmpe sommersale derinde, hvor man vitterligt kan spare op til 70%. Og 70% det er vitterligt næsten gratis. Vitterligt. Vitterligt. Og med min rabatkode MASSENYT kan I altså spare 10% ekstra. Så har lige det i mente, hvis I vælger at gå ind og shoppe. Alt vil være linket nede i beskrivelseboksen, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal fortsætte med vloggen. Klokken den er lige lidt i 18. Den er 17.56 for at være præcis. Jeg fik set, vi drukner i rod, og så fik jeg faktisk lige taget en lille bitte lur på sofaen. Min kæreste, Skjold, han er også lige kommet hjem, og vi har simpelthen sat os for, at vi lige skal ud og løbe en tur. Det var faktisk fordi, jeg gerne ville have gjort det i morges, men der regnede det jo, så det gad jeg ikke lige helt. Men så tænker jeg, at nu kan jeg løbe nu. Jeg har også fået nogle rumkugle, så. Kan man lige få løbet lidt af kalorierne væk. Så jeg sætter lige mit hår op i en hestehale, og så fjerner jeg lige min makeup. Det gider jeg ikke have på resten af dagen. Det var faktisk mega hyggeligt med min lillebror Storm. Jeg har jo vildt ikke set dem i et år. Jeg lavede en vlog sidst jeg var i USA for at være sammen med dem. Mega hyggeligt og faktisk en mega god vlog. Så den kan I jo hoppe ind og se, hvis I keder jer. Men så har jeg ikke set dem i et år, og så hentede jeg dem i lufthavnen. Jeg havde lavet sådan en kur med sådan ting og sager, som sådan velkommen hjem til Danmark igen, hvor jeg havde samlet sådan danske ting. De endte med at bo i USA i over 2 år, det vil sige 2 år og 2 måneder, 3 måneder cirka. Så min lillebror lige i skole derhenne, og du ved, sådan blev hentet af en gul skolebus og alt muligt. Det har virkelig været en oplevelse for dem, tror jeg. Det er bare lidt cute at høre ham sige Farum om Farum. Og så der var en gang, hvor Victor han kom til at kalde mig Louise Madsen. Altså ikke Louise Madsen, men Louise Madsen. Ja. Døde af det. Jeg har heller ikke mere HelloFresh tilbage den her uge. Vi er seriøst så fan af at have HelloFresh. Så jeg tænker måske også, at vi løber hen og bestiller noget mad. Så efter vores løbetur, så har vi tænkt os lige at løbe ind i kødbyen, og så købe noget lækker bollyfood med hjem. De laver vitterligt sådan der, den bedste butter chicken nogensinde. Altså, I fatter det ikke. Det smager så godt. Så det tænker jeg, at vi kunne forkæle os lidt med den her aften. Med butter chicken og Vikings. Fordi den serie er vi begyndt på. Måske lidt late, men den er faktisk mega god. Og vi er snart færdige med sæson 1. Det er meget hyggeligt at have sådan en serie, man følger med på begge to. Men nu vil jeg hoppe i et løbeoutfit, og så skal vi egentlig bare ud og løbe. Klokken er 17:45 nu, og jeg er hoppet i løbetøjet. T-shirten er fra Define, og de her shorts, de er fra I Can I Will. Og så har jeg min nye løbesko, som er fra Nike. Vi skal løbe en rute, som jeg tror er cirka 4 kilometer. Let's go. Trapperne, fordi der var en, der jagtede mig derop. Klokken den er blevet 7:20, og vi var ude at løbe. Galt, det var hårdt. Vi løb en anden rute, end den jeg sådan plejer at løbe. Jeg plejer at løbe rundt om søerne. Fuck, jeg skal lige have pusten. Og det er 5,5 km, den rute, jeg plejer at løbe. Og den her gang, så jeg på mit Apple Watch, den har regnet frem til, at det var 3,38 km. Det vil sige, lidt under 3,5 km. Og det var seriøst så hårdt. Jeg tror også, det havde noget at gøre med, at der var sådan ret meget stigning. Altså, der var meget sådan broer og bakker, og altså sådan, vi løb ned ved vandet, hvor der var sådan alt muligt og sådan noget der. Så jeg løb rigtig tit opad, og det var virkelig hårdt, synes jeg. Og Sjøren, han er bare mega god. Han kunne bare løbe fremme, hvis han bare
Men jeg løb straight lige under 3 km. Altså, ikke 3 km. Og så var jeg nødt til at holde pause, fordi min fod, den sår. Men det var virkelig hårdt. Og så løb vi lige de sidste 400 meter hen og fik mad, og så gik vi hjem. Men jeg var virkelig overrasket over, at vi ikke løb længere, fordi jeg plejer at have det mindre hårdt, og der løber jeg længere. Så jeg tror, det havde noget at gøre med stigningen og sådan noget. Jeg klarer det der. Må jeg gå ind? Men nu der har vi bestilt bully food. Vi skal have butter chicken og garlic naanbrød. Det smager så så godt. Så vi købte bare som takeaway. Så her er vores ris og den her fænomenale butter chicken. Den smager så godt. Det ligner faktisk, vi har fået mega meget. Det bliver rart med noget aftensmad. Og som sagt fortæller vi, at vi var kommet i gang med at se Vikings på Netflix. Så den vil vi se videre. Det er faktisk ret sjovt. Især når det er sådan ens egen historie på en eller anden måde. Der tit så står der, at de er Danmark. Bon appetit. Hey guys, jeg fik aldrig lige lavet en outro på min video, men jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I så med igen denne gang. Hvis du ikke abonnerer på min kanal, så husk at gøre det og like den her video, hvis du synes, den var god. Det var jo egentlig bare en chillen hverdags vlog, men hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv Storm, aka min lillebror, fordi han var med i den her video. Så vil jeg egentlig bare sige, at jeg håber selvfølgelig, at vi ses i mine nye fremtidsvideoer, og selvfølgelig også igen på næste mandag. Hey hey!